ordet til Sofie. Værsgo. Kære Helle, tak for en visionær tale i går, som jeg synes var rigtig, rigtig god. Hvis ikke det havde været for denne her regering, så var der rigtig mange ufrivilligt barnløse, der stadig ville blive mødt af en betalingsmur, når de kom for at få behandling for deres barnløshed. Og det skal vi huske hinanden på, at det var et markant resultat for den lige og frie adgang til lægehjælp i det her land. Det viser også mig, at valget den 19. november, det er et valg til regionerne og kommuner, og også det næste folketingsvalg, det bliver et valg om øget privatisering på den ene side, eller mod til at udbygge et stærkt offentligt sundhedsvæsen på den anden side. Jeg er enig med rigtig mange i, at der er meget brugerbetaling i vores sundhedsvæsen. Måske også nogle steder for meget. Og derfor så skal vi hele tiden se på, om vi kan indrette os smartere, finde nogle bedre løsninger, så brugerbetalingen kommer ned. Men løsningen er ikke at indføre mere brugerbetaling på andre områder, for eksempel udvalgte danskere eller på adgangen til lægehjælp. For det første, så kan en besparelse jo meget let ramme skævt og blive ædt op af mere papirarbejde, administration og bureaukrati. For det andet, så er det en glidebane, hvis adgangen til ordentlig lægehjælp i fremtiden skal afhænge af, om man har pengepungen med sig eller ej. Vi ser konsekvenserne i USA, hvor det er ret tydeligt, at når velfærden kun er for de fattigste, så falder kvaliteten og niveauet af behandlingen, og den type andenrangsbehandling skal vi ikke have i Danmark. Men vi mangler klare svar fra Venstre, Konservative og Liberal Alliance. Hvem er det, der skal betale for mere behandling? Hvem er det? Hvornår tjener man for meget til at få hjælp? Skal vi til at betale for at få vores børn vaccineret, eller når vi går på skadestuen? Lad os nu få de svar, også her under regionsvalgkampen, fordi der er jo trods alt nogle venstrefolk, der gerne vil sidde på magten i fremtiden. Kom nu med de klare svar, Venstre, så vi kan få en konkret debat om brugerbetaling i det her land. Tak for ordet. Tak for det. Susanne Grohe må gerne komme nærmere.